Der er nogle af mine kollegaer, der ikke rigtig tror på det der med en EU her. Skal vi lige tage et reality check? Her er, hvad Emmanuel Macron han siger. Vi kan ikke være afhængige af, at andre forsvarer os. Hvad enten det er til lands, til vands, under havet, i luften, i rummet eller i cyberspace. I denne henseende skal vores europæiske forsvar tage et nyt skridt fremad. Og her er, hvad EU's egen udenrigsminister, Josef Borrell, siger. Vi er nødt til at øge vores kapacitet til at kunne handle selvstændigt, når og hvor det er nødvendigt. Op til 5.000 soldater under EU-regi vil være ideelt, og de vil kunne bruges til specifikke missioner. Og når ja, så er der også lige Angela Merkel. Her er, hvad hun sagde i Europaparlamentet. Vi sollten an der vision arbejde, eines tages også en ægte europæiske armé Hvem tror du egentlig har mest indflydelse på det her spørgsmål? De danske EU-politikere eller Frankrig, Tyskland og EU-kommissionen i forening? Jeg er ikke i tvivl. Derfor skal vi holde fast i forsvarsforbeholdet.